Det her det er vores kvarteranalyse af Amager Strand. I vores observationsskema har vi set, at der på Amager Strand bor både unge, ældre og børnefamilier. Det er et attraktivt sted at bo, fordi der er en strand, og det ligger tæt på byen og lufthavnen. Så er der Amager Strands infrastruktur, hvor der ikke er så mange vejkryds eller meget trafiktæthed, fordi trafikken mest består af folk, der skal til lufthavnen eller motorvejen. I forhold til transport er der busser og metro, og så kører folk i bil eller cykler. I byrummet er der offentlige pladser og ikke nogen private gårde. Der er kun private områder ved steder som kajakområdet. Så er der en stor strand med en hundestrand, strandpark og havne. Boligerne på Amager Strand er store huse og så lejligheder. Der er supermarkeder, både Netto, Rema 1000, Lidl, Kvickly og 365. Der er også skoler og børnehaver, og så forskellige spisesteder, f.eks. sushi, isbutikker, caféer, bagerier og vinbar. Bydelen er socialt bæredygtig, fordi der er rum, som er meget inkluderende og understøtter sociale interaktioner og fællesskaber. Så er bydelen også økonomisk bæredygtig, da der er en god balance mellem erhverv og boliger. Der er som sagt både store supermarkeder og små lokale caféer. Og så tiltrækker omgivelserne også mange besøgende til sig. Der er også forskellige boligformer, altså både lejligheder og huse i forskellige størrelser og forskellige prisklasser, som gør, at det er en mere spredt beboergruppe med forskellig økonomisk baggrund. Den overvejende transport er jo metroen, som er det mest bæredygtige transportmiddel efter cyklen, som der også er en stor udbredning af her i bydelen. Der er flere grønne områder, som Strandparken, som er med til at bevare naturen og biodiversiteten her i lokalområdet. Når vi ser bydelen gennem Bourdieu's perspektiv, bliver det klart, at der ved Amager Strand er forskellige habitus og kapital, der kan forklare, hvordan forskellige beboere med forskellig kapital får adgang til forskellige boligformer. For eksempel bor familier tit i større huse eller lejligheder, udlændinge i lejligheder og ældre i ældre kvarterer, hvilket kan afspejle de forskellige økonomiske kapitaler. Bourdieu's begreb om habitus hjælper med at forstå, hvordan beboernes livsstil og vaner kommer fra deres økonomiske og kulturelle baggrund. Det kan forklare, hvorfor bestemte grupper bor i forskellige typer boliger og har forskellige livsformer. Ved Amager Strand kan man også se, at der er sket en gentrificering, hvor der er kommet flere bygninger, og det samtidig er blevet mere attraktivt at bo der. Det kan både ses som en fordel og en ulempe. Det er på den ene side sundt for udviklingen, at man skaber nye ting i bydelen, men folk med lavere indkomst bliver skubbet ud og har svært ved at betale for huslejen, fordi den stiger på grund af højere eftertragtelse. Derfor er der også på nogle måder sket en udskiftning i, hvem der bor her, og hvor stor en forskel der er på beboernes habitus og kapital. Yes. Det her er vores idé i forhold til teori og data. Vi har brugt Richard Senes teori om modstandsrummet og den mangfoldige by, og det med, at tilfældige møder skabes den her mangfoldige by. Og så har vi så valgt som vores idé at arrangere, eller sådan, man kunne arrangere en udendørsbiograf med en stor skærm, og så kunne folk komme med deres tæpper og piknikker og bare hygge, hvor der var virkelig meget rum til og plads til tilfældige mødes mellem alle, der bor derude. Og så i forhold til data vil vi sige, at det skulle være nogle helst børnevenlige film, fordi der er så mange familier, der bor derude. Mange familier med små børn.